Audio Jungle. Ja. Ja, jeg tænker hovedsageligt på, at det må gerne være dansk for at støtte hjemmemarkedet. Og hvis ikke det er dansk, så må det gerne være europæisk. Altså, jeg er faktisk sådan lidt centralt orienteret, ikke? Nej, ikke umiddelbart. Jeg vil ikke sige, at jeg ikke sådan tænker på det indimellem, men ikke sådan, jeg holder mig ikke fra at købe produkter, fordi det er produceret i et bestemt land. Nej, ikke altid. Jeg prøver egentlig for så vidt muligt at købe dansk, når det er fødevarer. Ja, Jeg vil se på papir deroppe. altså jeg gider i hvert fald ikke at have sådan noget fra tredje land, som jeg ikke ved, hvordan er behandlet. Det er et bredt spørgsmål. Det kommer helt an på, hvad jeg skal have. Altså, hvis jeg skal købe en... Nu er jeg håndværker. Jeg skal købe en boremaskine derhjem til, jeg kun bruger en gang hver anden måned. Så må det godt være noget billigt. Men skal jeg bruge noget, jeg skal anvende hver dag, så skal det være kvalitet. Og så er det jo dyrere. Ja. Så vil jeg nok sige, at jeg foretrækker kvalitetsprodukter. Altså, jeg vil ikke sige, at kvalitetsprodukter altid er bedst, men jeg vil nok mene, at kvalitetsprodukter er der, hvor jeg er mest. Men som udgangspunkt, så går jeg nok lidt mere op i kvaliteten. Det er lidt forskelligt, kommer an på, hvad det er. Begge dele. Ja. Billige kvalitetsprodukter. Ja. Nej, det synes jeg ikke. Så længe, jeg synes det er fint, de rykker deres produktioner til udlandet, så længe de behandler deres arbejdere ordentligt, og de får den minimumløn, der er sådan bestemt i det land, det kommer fra firmaet. Ja, den er jo svær jo. Som udgangspunkt, så synes jeg jo ikke, det er i orden. Men man kan jo ikke bebrejde virksomhederne at gøre det. Fordi det handler jo om at have så få omkostninger som muligt. Det tror jeg da selv, jeg vil kigge lidt på, hvis jeg selv havde en virksomhed. Men som udgangspunkt, så vil det jo være... Så vil det jo være godt, hvis de lod være med at lade sig friste af eksempelvis at flytte sin produktion til Bangladesh, og så dels at udnytte de arbejdere, der er der, men også give dem nogle dårlige vilkår. Det synes jeg, man skal prøve på at gøre noget for at forhindre. Nej, det synes jeg ikke. Nej, det synes jeg ikke, det er jo. Det er jo svært at svare på, fordi vi er jo ikke konkurrencedygtige med de høje lønninger herhjemme, så det er et svært spørgsmål. Selvfølgelig vil jeg vil da i hvert fald helst have, at alt bliver produceret i Danmark. Men det er jo svært. Altså generelt udviklingen i verden. Man skal nok, nu er det globaliseringen, jeg vil snakke om. Man skal nok passe på, at det ikke går for hurtigt. Fordi at det enkelte menneske, det enkelte samfund, de kan ikke følge med til, at alt går for hurtigt. Og det bliver forvirrende, det hele. Så jeg siger, jeg har ikke noget mod globalisering, det skal bare ikke gå for hurtigt. Hvad så, hvis man begynder at flytte produktionen tilbage til hjemlandet? Det synes jeg er positivt, hvis vi har arbejdskraft nok til det, og det hele. Så det skal nok regulere sig selv. Fordi hvis ikke der er arbejdskraft til den produktion, jamen, så flytter man ikke tilbage, så bliver det for dyrt. Og der er det igen regeringen, der skal regulere. Som sagt, jeg synes det er fint nok, at man rykker sine produktioner et sted hen, hvor det er lidt billigere at lave. Men ellers så synes jeg faktisk, at det på en måde rykker sig den lidt forkerte vej i øjeblikket. Men så længe arbejderne bliver behandlet ordentligt, så kan jeg ikke lige se et stort problem i det.